Okay. Som I kan se, så starter et vandanlæg med en mekanisk rensning. Det kommer igennem den grove filtrering, som er et sandfang. Og hvis noget, der kommer igennem sandfangen, kommer videre, så kommer det igennem det her, som også er en filtrering. Hvis det kommer igennem det her, og er lidt større end det, der er kommet igennem det her, så kommer det ned i rådnetanken, hvor der er en masse andre ting. Så kommer det videre her til sten og skærver, som er en biologisk rensning. Og så hvis det kommer igennem det her, kommer det ind til det her, som er slam ud, som er det, der kommer igennem. Ryger også ned til rådnetanken, som er noget andet. Eller som er det der. Det vand, der kommer ud over her, som ikke er beskidt, det kommer ned til den kemiske rensning, hvor de kemiske stoffer renser alt vandet, så det kun er vand, der kommer igennem. Og det, der kommer igennem det her, er der en trakt til, som vil sikre sig, at alt der er, det måske bliver her, eller det bliver nede i bunden, og så vandet flyder over. Når det kommer igennem det, så kommer det ud til iltningen, og når det er blevet iltet, så kommer det ud til havet, og så går hele processen tilbage igen til den mekaniske rensning. Yes, og vi har også et andet forsøg, vi vil vise jer. Yes. Yes, vi har vores eget lille rensesanlæg her, hvor man starter med et grovt filter. Som vi havde deroppe. Som der så tager de store ting, og så bliver man ved med at tage mindre og mindre og mindre, og så en rigtig fin rensning. Og så til sidst burde der være noget lidt rent vand her. Så nu vil vi prøve at tage vores rent vand, og så bliver alt muligt skidt i. Vi har noget jord, som der for eksempel også kan komme ned i vasken. Det var nok. Så er der noget papir. Toiletpapir. Og så har vi noget slagsmål. Og nogle sæbespåler. Og så skal de finde en kniv. Og så skal jeg blande det rundt. Det er sådan der, vores vand kan se ud, inden de bliver renset. Og så skal vi op. Nu når jeg hælder det her vand i, så burde der ligge noget renere vand nede i bunden. Så nu vil vi se, hvordan det går med vores filtrering. Man kan altid gøre processen meget renligere ved at holde processen varm. Så lad os se, hvad vi har fået i den første filtrering. Lad os gå over til vasken. Ja. I den første filtrering kan man se alle de store ting, som sten og papiret og noget mudder ligger. Lidt mindre, så ligger sæbespånerne og noget mindre jord. Så kan man se, at der er flere sæbespåner, der er kommet videre. Og så kan man se, at allerede her er der ikke specielt meget tilbage. Det er også bare sæbespåner og noget mudder. Så er der intet i den her rigtigt. Og der heller ikke noget i den her. Så kan man så se i den her vores slutning, at det bare er sæbespåner, der er farvet vand. Men der er stadig nogle få bakterier i, så hvis man skal gøre en helt ren, skal man så varme den op, så bakterierne forsvinder. Så burde man kunne drikke det.